i videoen, som jeg også sidder og arbejder med, og så har jeg indimellem sendt den over til Pau, som har kommenteret på det, og så har vi sådan mailet frem og tilbage om den. Der var min oprindelige idé med den, var egentlig, at jeg ville finde en masse gamle billeder fra Københavns Havn, og så bare bruge dem. Men jeg kunne godt se på det hele efter et stykke tid, at problemet var, at det ville blive en meget kedelig video, hvis den varede 8 minutter med billeder, gamle billeder. Men der var så et bestemt billede, som er det billede, som er blevet singlens cover, og som er det, der er blevet baggrund for hele videoen. Det billede, det havde ligesom den der stemning, så pludselig så meldte ideen sig med at bruge det billede som sådan en slags lærred i virkeligheden. Så alt det, man ser i videoen, er ligesom kastet op på det her billede af havnen. Det er næsten som om, man faktisk er i hans sted og kigger ud gennem hans øjne og ser de ting, han ser for sig.